Og nu skal vi have en nummer, der hedder VLTJ. En hyldest til vores gamle jernbane ude i Vestjylland, som har kørt ud i mange år. Nu er der snakket om, at de vil til at låre. Og Ben, det er du blandet dig noget i, det der med, hvorfor de vil til at låre. Ja, det er noget med økonomien i de her danske private jernbaner. Det er jo så godt, ellers det er. Gribskovbanen, den har givet noget med 8 kroner og 69 øre i underskud per passager. Det er vist det, så galt der. Og så kommer sådan forskellige intervaller helt til Vemblem V Type 1 jernbanen, som har givet 29 kroner og 45 øre i underskud per person. Så nu er de blevet enige med hinanden om, at nu er det altså, man er folk mig med. Et sted mod vest på Jyllands kyst, derude hvor sandet er og så lyst, kører toget dagligt i slud og blæst mod nye mål i damp og røg. Mod nye mål i Hamborg, den hedder VLTJ. Den tager fra Vem fra morgenen af, tager over Lemvig og kører derfra, tager ud mod kysten, hvor den ender hjem i Tyboren. Turen er en dejlig rejse ned i fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ. Ah, må godt gå en knalding stærkere, selvom det er en gammel jernbane. På den jyske hede langt ud mod vest ligger den station, vi kender bedst. Det er i byen Vem, hvorfor toget kører gennem byer som Rist og Harbø. Bent, du ved godt, det her Harbø, det her Harboøre. De kan da selv gøre være. Gennem byer som Rist og Harboøre. Er det for længe? Med Geo som chauffør. Den tager fra Vem fra morgenen af, tager over Lemvig og kører derfra, tager ud mod kysten, hvor den ender helt i Tyboren. Turen er en dejlig rejse ned i floren, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ. Ja, ja, det hjælper dig. Vi bliver gode og gode til her. Og toget kommer så til Lemvig, et smil af hul ved fjordens vig. En dejlig gammel by, synes de, hvor toget vender og kører mod vest. Hvor toget vender og kører mod vest, mod Tyboren i blæst. Hvor det blæst? Den tager fra Vem fra morgenen, kører derfra, tager ud mod kysten, hvor den ender helt i Tyboren. Turen er en dejlig rejse ned i fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ. Og endelig er målet nået, det gik som vores chauffør havde spået. Toget holdt til turen, når vi har fået en tur til hav og fjord så skøn. En tur til hav og fjord så skøn. Ved endestation Tyboren. Fædreland, tænd tak fra Vem fra morgenen af, tager over Lemvig og kører derfra, tager ud mod kysten, hvor den ender helt i Tyboren. Turen er en dejlig rejse ned i fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ. Turen, turen, turen er en dejlig rejse ned i fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ. Tak skal I have.